Hej, det er Kirsten og Alfred fra Livrig. Jeg vil bare lige fortælle lidt om, hvad man gør, når man har sådan en rigtig skidt lille mand, der bare hoster, så snart jeg lægger ham ned i barnevognen, og virker som om, han skal slet ikke ud i det der klamme, kolde vejr. Så sidder han her i sin bæresel. Det er en Ergo Baby Performance Ventus. Og så får han lige løsnet lidt op og kan trække vejret. Og tit, når de er syge, så har de også behov for at sidde tæt på, og det er der, man kan blive helt lang i armene og rigtig træt i hovedet, og de græder. Og her er han jo vant til at være, så han har det rigtig hyggeligt og er glad, så snart han ser bærescenen. Hvis så at det slet ikke virker, så prøver jeg sådan at gå et sted hen, hvor der er noget, han kan se på, så han bliver lidt distraheret. Så står vi ved et vindue for eksempel, og kigger ud, eller lige får lidt luft gennem havedøren, uden at få træk selvfølgelig. Eller også så er det om at stimulere med noget larm af en eller anden art, enten en røremaskine, at man snakker med nogen, snakker i telefon, eller brug hårtørren, selvfølgelig ikke direkte på ham, eller denne her lille fidus, som samtidig løser mange andre problemer, fordi det er vores robotstøvsuger. Rut hedder hun her i huset. Og hun kan lige klare rengøringen samtidig med, at ham her, han kan faktisk rigtig godt lide, at det larmer. Så der skal meget larm til for at efterligne, hvad de har været udsat for inde i maven. Og det er egentlig det, det handler om. Og så at jeg går lidt rundt med ham, så vi begge to lige kan trække vejret lidt. Så nu tænder jeg lige for hende igen. Og så håber jeg, at det også kan virke hjemme hos jer, hvis der kommer en udfordring der. Rigtig god fornøjelse. Ja, det gør hun. Så kører hun. Ja, det er dejligt, ikke? Ja. Så går jeg nok kigge lidt. Okay. Det er altså. Ja. Hej hej.